Jeg hedder Annette Lolskov Edson, og jeg er fysioterapeut, og jeg har hygget mig rigtig meget med at udvikle noget, som jeg har valgt at kalde eventyrsport. Det foregår som nogle hold, men hvad er det egentlig godt for? Vi lever i en stillesiddende computertidsalder. Det har en stor pris, hvor vi er skabt til bevægelse. For eksempel stillesiddende børn kan udvikle en deform rygsøjle på grund af en dårlig holdning. Det hedder en Scheuermann. Det er, når der er 3 eller flere kileformede hvirvler efter hinanden. Og det kan altså betyde, at de ser sådan der ud. At de får en permanent sådan holdning, som de ikke får rettet ud. Som de kan slås med resten af deres liv. En anden betydning, noget andet det kan betyde med stillesiddende og meget stillesiddende børn, de kan udvikle diabetes type 2. Selvfølgelig betyder dårlig kost også noget her. Hvad de drikker, sodas og hvad ved jeg. Jeg har set det uhyggeligt i USA, hvor diabetes er endnu mere fremme blandt børn, end det er her. Det er uhyggeligt, men bestemt også på grund af inaktivitet. Så lad os få børnene væk fra computerne og telefonerne og lære dem at få glæde ved at bruge deres krop til at få en mere aktiv, social og fantasifuld leg. Rent praktisk er det en enestående form for træning, hvor vi leger og imiterer alverdens dyr, personer, ting, som vi møder i vores eventyr. Og på den måde så oplever børnene at blive en del af eventyret. Børnene de får trænet deres styrke, deres smidighed, holdning, balance, kropsbevidsthed, vejrtrækning, koordination. Derudover udvikler de også deres fantasi, begreber, ordforråd, hukommelse, koncentrationsevne, kreativitet, berøringssans, evne til accept af hinanden, samarbejde og ikke mindst deres selvtillid. Jeg ved det, fordi hvis børn sidder meget bag en computerskærm, det er ikke godt for deres selvtillid. Samtidig med har berøring og social leg også vist sig at have en positiv effekt imod mobning blandt børn. Eventyrsport er en sport, der kan fænge børn, som har det lidt svært med de traditionelle konkurrenceprægede sportsgrene. Og derfor er det selvfølgelig godt for børn, som har udfordring sansemotorisk og adfærdsvanskeligt. På et tidspunkt, der arbejdede jeg som vikar på en privatskole. Der var en lille dreng, som ikke ville være med til gymnastik. Og i det hele taget holdt han sig altid meget for sig selv. Forældrene ville ikke have ham udredt, men jeg er sikker på, at der ville have været en del diagnoser på ham, hvis han blev det og blev det. Med eventyrsport ville han selvfølgelig først ikke være med. Men han satte sig og observerede, lod jeg mærke til. Og pludselig, en gang, så ville han være med. Og han var med fra begyndelsen til slutningen. Og det var fantastisk at se, at han pludselig var aktiv og interagerede med sine klassekammerater, som han ikke før havde gjort. Det er bare et eksempel, og jeg kan selvfølgelig ikke love, at alle adfærdsretlige børn vil reagere på den måde, men han gjorde i hvert fald. Noget, som jeg også gør noget ud af, det er moralerne i eventyret. Jeg tilstræber at lære børnene at dele og give, vise taknemmelighed, hjælpe andre, respektere, lytte til voksne, værdsættelse af forældre, vise følelser og vise kærlighed. Det er alle sammen nogle aspekter, vi kommer omkring i vores eventyr. Så kom med på en spændende eventyrrejse til havets dyb efter den smukkeste perle. Vi skal kravle igennem farlige grotter. Vi skal møde delfiner, hajer og selveste havslangen. Og mon ikke vi finder havguden til sidst.
eller vi skal rejse med luftballoner for at komme på skattejagt til en øde ø, eller vi ruller tilbage i tiden flere tusind år til Egyptens land. Og så til jul, så skal vi selvfølgelig på juleeventyr til Nordpolen, eller endnu bedre, så skal vi prøve at se, om vi kan finde selve Jesusbarnet. Det er den vigtigste ekspedition, vi kan komme på, både voksne og børn. Jeg glæder mig til at rejse afsted og have det sjovt med jeres børn. Og I må selvfølgelig også meget gerne tage med. Og jeg håber, at det vil kunne medvirke til, at jeres børn udvikler sig optimalt på alle måder, mens de har det sjovt.